Om simpelthen nogen fra 1970 her. 70 og 72. Lad os lige gemme, lige prøve at gemme dem. Og 71, der er mange flere fra 70, men det kan være dubletter. Det kan være dubletter, jeg har. Lad os bare starte med at tømme den her. Jeg tror, det lå sådan her. Yes. Nå, de så fra 70'erne, de to kasser her. Nej, de to kasser her fra 70'erne, det er fra 1970. Det er måske nogen, jeg har taget fra der. Men lad os fortsætte med det her. Det var så, men det kan godt være, at jeg ikke har mere end, end det her. Det er så 1999. Og så har jeg den for 2000, der jeg har puttet ned i de der plastikposer, så dem skal jeg nok lige have op igen her. Det er 1999. Men det var den stak her. Det kunne godt være, at jeg skulle lægge den ned i kasse. Og lægge den ned her. Så det lægges... Jamen, så kan jeg jo lægge dem omvendt ned der. Yes, det kunne jeg jo gøre. Men det vil tage tid at flytte rundt på dem, når man har så mange. Bare det at flytte rundt på dem og sådan noget, det vil tage, at det tager flere timer der. Altså, hvis man har 10.000 andre sandblade, det tager lang tid at sortere dem og flytte rundt. Nej, de er så fra 1991-99 her. Det er dem, jeg skal til at læse nu. Jeg har så, når der ligger mit kuglepen nede på gulvet der. Lad os tage den her op her, for den her spids, det er den, der klapper ind her. Jeg tror ikke, der vil være... Jeg tror ikke, der er strøm nok på kameraet her. Vi optaget 50 minutter. Nå, lad os sortere dem her i hvert fald. Og så kunne jeg jo have en pause. Så er der nogen for 70'erne her. Men jeg synes, jeg skulle gøre det her færdigt sådan lidt. Nå, det er et særnummer om affald. Fra 2007, det står så bare ikke til hvad. Og så har jeg simpelthen noget i år 2010. År 2010. Jeg har boet her i min lejlighed 9 år her. I 2000, nok det var 2002, jeg har flyttet hertil. Nej, 2012. Og 2012. Flyttet ind, så det har jeg altså købt 2 år før. Så 2010. Har vi et her, så det er sådan nogenlunde. Jeg har ikke nogen fra 2010 til nu. Næste 11 år har jeg ikke. Men der var der en start her. Lad os bare starte med at få dem ind her. Det er så 2007. Så har vi nogen der, 2000.
lad os bare starte med at få dem sorteret der. Jeg skal vi ind og have fat i de der puttet i plastikposer. Alle de her for 2.000. Det var dem, der lå i... De lå i den der samlermap. De lå i den her pille ud. Der er 15 stykker, de lå inde i den her. Så skal jeg lige pille dem alle sammen ud igen. Nej, jeg havde så forestillet mig, at... Jeg havde forestillet mig, at kun skulle samle en sand fra 1949 til 1980. Men 1980, der var jeg jo kun 14 år gammel. Så udvidede jeg fra 1980 til 1990. Det kan godt være, at jeg bare skulle have... Yes, altså samlet på en eller anden sand, så skal man jo have alle sammen, ja. Det er klart, hvis jeg køber de der store kasser der. Store kasser med op til 1000 om sandflade. Så skal jeg jo tage en far til mig selv, jo. Så efterhånden, så tager jeg de bedste far til mig selv, selvfølgelig. Se, men der er de der kæmpe numre der på 96. Det er altså en god gave at give til nogen, der ligger på stranden der. Og så sådan en klistermærke på her, et eller andet sted. Mongotape, det ødelægger man så bladet, det er ikke noget at gøre noget ved. Lad os starte med at få mod her. Der ligger nemlig en her. Der er en her fra 2000. Så... Nej, den er så fra 2001. Lad os bare få mod der. De er 2001, de her. Det er kun godt nok. Så bare jeg har lidt for hver år, så kan jeg jo sådan nogenlunde se. Så den er sådan set meget pæn her. 2001. Nå, der har de der sommernummer og julemålnummer, så har de sådan et på 96 sider her. Det er jo nogen, jeg godt vil beholde der. Det er jo stort, det er nærmest 100 sider jo. Men det er 2002, det har vi også her. Ja, det er også 2000. Men lad os bare starte med at sortere den her. Det er så... nummer 14 og 2000. Ja, nu kigger jeg forkert. Det er 2001. Det er noget slut. Det er 2001. Nummer 14, 2001. Nummer 13 og 2001, det er så 2000 her. Det er nummer 51 og 2000, nummer 27, nummer 26 og 2000, nummer 23, må lige sortere den, nummer 26. Det er nummer 6, 2000, nummer 6, nummer 3. Så er der nummer 27, 2001, nummer 19, nummer 16, jamen sådan der. Nej, det hvad jeg har, jeg tog, det passer ikke, fordi det er også 2000 her, nummer 27. Og nummer 26, den har jeg to af her. Nej, jeg har to af de her, så den her, den har det ikke så godt her, så jeg kan hurtigt se. Så tager den her fra til mig selv her. Men det kan godt være, at jeg bare skulle beholde den sådan her. Hvad jeg har af dubletter og sådan noget. Ja, indtil jeg får dem læst, jeg skal nok bare holde dem samlet, indtil så tager jeg, når jeg har læst dem, så kan jeg jo se, hvad den umiddelbart kan jeg jo se, at den her. Den er... Man kan også bare starte med at tage dem fra der.
at det er dubletter, det ved jeg, det er sådan en, jeg kan give væk. Det er så nummer 51. Nå, der har vi noget mere 2001 her, nummer 15. Yes, der har vi så 500, lige taget det fra her, 2001, yes. Nå, lad os lave, der bare hedder dubletter, lad os lave sådan en, lad os tage dubletteren fra, det er sådan nogle, jeg bare kan jeg give væk. Men de kan jo bare komme ned i, det er sådan nogle, jeg er sikker på, jeg bare kan give væk. Sådan her. Det er en dublet her. Den lægger vi bare et eller andet der på gulvet her. Og så skriver vi år 2000. Og 2000 har jeg nummer 3. Nummer 6. Og tillægshæft til nummer 6, nummer 16, nummer 23, nummer 26, så nummer 27 og 51, det var så 2007 der. Og så har vi 2010. Skal vi have nogle flere? Nej, der er flere fra 2000. Det er ikke færdig endnu. Vi skal have nogle flere af de der haløjser, de her. Så jeg har flere mere printet på her. Yes. Lad os lægge den dublet her. Lægger vi, kan vi lægge herop. Her. Jamen, det kan være dubletter også, de der to kasser her. Nej, det er fra særnummer nummer 2000. Der var også 1999. Og 2011, du. Også. Nej, det er nummer 16 og 2000. Det er særnummer, et påskesærnummer til det her. Nummer 16 her. Og så springer vi tilbage til 1999, det tror jeg vi havde en af det her, det gør ikke noget at have mange af dem. Det er så 2000. Men det der 99, lad os lige putte den til side, for det ligger i en anden kasse. 1999, lad os putte ned på gulvet lige for nu der. Og så er der 94, dem har vi kigget på, men lad os lige tage dem fra der. Nej, så har vi 2011 her. Den er 10 år gammel her. Så den har jo nærmest været ny, da jeg købte den her brugt her, så den nærmest været ny jo. Gammel her. Ja, så har vi 2006 nummer 1, nummer 2, i
Lad os lige få den ned. Så næste er 2003. Har vi her nede et eller andet sted. 2007, så 2006, 7, 10 og 11. Har vi 2003 her.